Jeg arbejder på at blive satanist. Der er rigtig mange spændende ting, man skal igennem. Du er stadig ikke ond nok, Jørgen. Er jeg stadig ikke ond nok? Jamen, jeg drak jo det der hundeblod der. Det er din attitude, den er galt med. Og dine hænder. Vi er nødt til at gøre noget ved dine hænder. Det er bare så irriterende, at jeg ikke er farlig nok. Dine pegefingre er for lange. Er de for lange? Vi bliver nødt til at nive et par led. Vil du tage et par led af? Altså, jeg bruger dem jo hver eneste dag. Jeg er så glad for de her pegefingre. Altså, dem har jeg altid haft, og dem kan jeg bruge til rigtig mange ting. Når jeg vasker op, eller hvis jeg er nede i svømmehallen eller sådan noget.